Jeg har valgt at snakke om differentialligninger, og under det skal jeg redegøre for, hvad der forstås ved en differentialligning, og bevise nogle af løsningsformlerne. Først der vil jeg gerne få på plads, hvad en differentialligning egentlig er. Og definitionen på en differentialligning er: en differentialligning er en ligning, hvor i en eller flere afledte funktioner af y eller f af x indgår. Enhver funktion, som passer ind i ligningen, kaldes en løsning til differentialligningen, og den graf kaldes en løsningskurve eller en integralkurve. Alle de her løsningskurver, de skal være defineret i intervaller, og de skal desuden være kontinuære. Alle løsninger til ligningen skal være differentiable, fordi ellers så kan det ikke være en løsning. Og så har jeg valgt 2 eksempler på nogle differentialligninger, og den første her, det er y mærke er lige med 4x, og den anden det er dy over dx er lige med x i fjerde plus 2 over y. Når man taler om differentialligning, så kan det være differentieret flere omgange, og det inddeler man i et ordenssystem. Altså hvis y er differentieret 1 gang, så hedder det første orden, og hvis y er differentieret 2 gange, så hedder det anden orden, osv. Primært så bruger man første orden i gymnasiet. Løsningerne til de her differentialligninger er, som definitionen giver, en funktion, og så skelner man imellem en generel løsning og en specifik løsning. Den generelle løsning kan også hedde en fuldstændig løsning. Men den generelle løsning gælder for alle løsningerne til differentialligningen, hvor den specifikke løsning kun gælder for et enkelt tilfælde. Det er altså nødvendigt med nogle flere informationer, når man skal finde den specifikke løsning. Så er der linjeelementer, som kan hjælpe med at give et billede af en grafisk løsning. Og definitionen på de her linjeelementer er, at hvis det om en funktion f af x gælder, at f af x0 er lige med y0, og f mærke af x0 er lige med a, så siger man, at f går igennem linjeelementet x0, y0, a, eller man kan også skrive det som x0, f af x0, f mærke af x0. Og for at gøre det her tydeligere, har jeg valgt et eksempel, hvor jeg kigger på den differentialligning her, der hedder y mærke er lige med x gange parentes y minus 1. Parentes slut. Og hvis y så er lige med 1, så vil y mærke altså være lige med 0, og så vil tangenten være vandret alle de steder, hvor y er lige med 1. Og det her er tegnet her. Altså alle de steder, hvor y er lige med 1, der er tangenten vandret. Og det kunne tyde på, at der var en vandret løsning til den her differentialligning. Man kan også benytte sit CAS-værktøj til at hjælpe med at lave et vektorfelt for ligningen. Og det vektorfelt ses her, hvor alle de generelle løsninger egentlig er repræsenteret grafisk, stadig til den differentialligning her. Nu vælger jeg så at kigge på nogle vilkårlige x og y værdier, for at se hvordan en løsning kunne se ud. Så jeg vælger x-værdien x lige med 1, y lige med 2, og så kan jeg så se, at hvis jeg sætter det ind i differentialligning her, så bliver mærke altså lige med 1. Og den grafiske løsning har jeg tegnet her, hvor man kan se, hvordan det scenarie vil se ud. Så har jeg valgt at kigge på x-værdien x lige med 1 og y lige med 3, og her vil y mærke altså være lige med 2. Det vil sige, at i det her punkt 1,3, der vil den have en hældning på 2. En tangenthældning på 2. Og det er det scenarie, vi ser her. Ja, så de her linjeelementer kan altså hjælpe med at grafisk illustrere, hvordan en løsning kan se ud. Så vil jeg gerne bevise typen dy og dx lige med ky, eller man kan også skrive det som f mærke x er lige med k gange fx. Og det er et bevis i 2 dele, og det her bevis det er vigtigt, fordi det er grundlæggende for nogle andre beviser. Og sætningen den siger, at den fuldstændige løsning til differentialligningen dy over dx lige med ky, eller f mærke af x lige med k gange f af x, hvor k er en given konstant, er givet ved f af x er lige med c gange Euler opløftet i k gange x. Her er c altså en vilkårlig konstant. Beviset består som sagt i 2 dele, hvor den første del kigger på, hvis f er en løsning til f. Hvis f er en løsning, så er f af formen, som der står her.
Den anden del, den regner så bagvendt. Jeg siger, hvis f er formen det her, så må det være en løsning. Men jeg starter her med den første del. Og vi starter med at gå ud fra, at en funktion f er løsningen til differentialligningen. Derfor gælder det altså, at f mærke af x er lige med k gange f af x. Så indfører jeg den her funktion, der hedder h af x, for at hjælpe mig med at bevise det her. Og h af x er lige med f af x gange e opløftet i minus k gange x. Det jeg så gør nu, det er, at jeg differentierer h af x ved hjælp af produktreglen, altså det første led differentieret gange det andet led udifferentieret, plus det første led udifferentieret gange det andet led differentieret. Og ud fra det her kan jeg se, at h af x er lige med 0, og derfor kan jeg konkludere, at h af x altså er en konstant, som vi her kalder c. Ja, og nu indsætter jeg så det, som jeg definerede h af x som, altså så ved jeg, at f af x gange Euler opløftet i minus k gange x er lige med c, og det kan jeg så omskrive til, at f af x er lige med c gange Euler opløftet i k gange x. Så vil jeg gerne regne bagvendt for at tjekke, om det her rent faktisk passer. Så jeg tager og differentierer det her udtryk. Og først differentierer jeg her det sidste, og så kan jeg se, at jeg kan bytte rundt på faktorerne, da det i multiplikation med tal er ligegyldigt, hvilken faktor der står forrest. Så derfor får jeg altså det her k gange c gange Euler løftet op i k gange x. Og det kan jeg se, at det sidste her, det er faktisk det samme som f af x. Det fik jeg jo herovre fra, så derfor kan jeg se, at f mærke af x er lige med k gange f af x. Og et eksempel på det her, det er, hvis jeg kigger på differentialligningen dy over dx lige med halvanden gange y, som skal gå igennem punktet f til 2 er lige med 3, så har jeg altså den generelle løsning her, som hedder, at g af x er lige med c gange Euler opløftet i 1,5 x. Men jeg vil gerne finde den specifikke løsning også. Og det gør jeg ved at indsætte de informationer, jeg har om grafen. Altså at den går igennem det her punkt 2,3. Så jeg indsætter 3 på g af x plads og 2 på x's plads. Og så omskriver jeg det for at isolere c og finder c til at være 3 gange Euler opløftet i minus 3. Og det jeg så ved nu, det er, at den specifikke løsning til g af x er lige med 3 gange Euler opløftet i minus 3 gange Euler opløftet i halvanden x. Og det har jeg så tegnet herover. Og her kan jeg også godt se, at min graf går igennem punktet 2,3. Så vil jeg gerne bevise typen, der hedder f mærke af x plus a gange f af x er lige med b. Og den benytter sig nemlig af det foregående bevis, så derfor er det oplagt at bevise den. Sætningen siger, at den fuldstændige løsning til differentialligningen f mærke af x plus a gange f af x er lige med b, hvor a og b er reelle tal, og a ikke er lige med 0, den er givet ved f af x er lige med b over a plus c gange Euler opløftet i minus a gange x. Det første jeg gør, det er at omskrive den her funktion, og det gør jeg ved først at trække det her udtryk a gange f af x fra på begge sider, så jeg får f mærke af x er lige med b minus a gange f af x. Det jeg så gør nu, det er at jeg sætter a uden for parentes, og får altså at f af x er lige med minus a gange f af x minus b over a. Det jeg så gør nu, det er at jeg definerer en funktion g af x, som indeholder det der er inde i parentesen, altså at g af x den er lige med f af x minus b over a, eller man kan også omskrive den til at f af x er lige med g af x plus b over a. Så ud fra det her ved jeg altså, at den ligning jeg skal løse, den hedder g mærke af x er lige med minus a gange g af x. Og det minder om den første type af differentialligninger, jeg beviste lige før. Så derfor ved jeg, at løsningen til den her ligning, den er g af x lige med c gange e opløftet i minus a gange x. Og da jeg så har a
eller her skal man så se, at jeg har minus a til at stå heroppe, fordi at det jo i det her tilfælde er konstanten. Det jeg så ved herover fra, det er at f af x er lig med g af x plus b over a, så derfor indsætter jeg det jeg har fundet ud af om g af x, så vi får at f af x er lig med b over a plus c gange a i gange øjle opløftet i minus a gange x. Og derfor kan jeg altså se, at det her passer. Så kigger jeg lige på et eksempel, hvor jeg kigger på differentialligningen dy over dx plus 4y er lig med 12. Det første jeg gør, det er bare at sætte det ind i formlen. Og den her ligning vil jeg gerne have til at gå igennem punktet 0,5. Så det jeg gør, det er, at jeg sætter de generelle oplysninger ind i formlen, og får altså den generelle løsning til at være f af x er lig med 3 plus c gange Euler opløftet i minus 4x. Og som sagt, så skal grafen gå igennem punktet 0,5, så derfor sætter jeg de her værdier ind i grafen, og får altså 5 er lig med 3 gange plus c gange Euler opløftet i 0. Euler opløftet 0, det er lige med 1, og derfor får jeg, at 5 er lige med 3 plus c, og så trækker jeg 3 fra på begge sider, og får at c er lige med 2. Derfor ved jeg altså, at den specifikke løsning til den her ligning, det er lige med f af x, eller det er f af x lige med 3 plus 2 gange Euler opløftet i minus 4x. Og det har jeg tegnet herover. Og her på grafen kan man også godt se, at den altså går igennem punktet 0,5. Og det var det, jeg havde at sige om differentialligninger og deres løsningsformer.